Martin, Goddag. goddag. Tusind tak Det så lidt. for at du kom med mig på min kanal YouTube Ja, om Danmarks mindretalssprog. ja, spændende. Hvilke sprog i Danmark er anerkendt af den danske stat som Danmarks mindretalssprog? Jeg kunne forestille mig, at det kunne være det færøske sprog eller det grønlandske sprog, fordi at det er en del af rigsfællesskabet i Danmark. Så dem vil jeg tro, ud over det danske sprog, vil jeg også tro, at det kunne være accepteret som en del af rigsfællesskabet. Så du synes, at grønlandsk er anerkendt af den danske stat som Danmarks mindretalssprog? Det vil jeg tro, at det er. Derfor kan danskerne jo ikke tale grønlandsk. Men for eksempel så er der jo 2 grønlændere, der er repræsenteret i Folketinget. Ja. Og det er jo på grund af rigsfællesskabet. Og der er jo den ene af de grønlandske kvinder, hun taler jo kun på grønlandsk, når hun taler over i Folketinget. Ja. Og der er der så en tolk med, fordi langt de fleste danskere kan jo ikke forstå eller tale grønlandsk. Du synes, at det er kun grønlandske, som er anerkendt af den danske stat som mindretalssprog? Nej, jeg ved ikke. Altså, nu ved jeg ikke om det færøske sprog. Færøsk sprog, okay, ja. Okay, ja. Men altså vil jeg tro, at det er primært det er dem, jeg kan forestille mig, fordi de er en del af rigsfællesskabet, at det er dem, som måske, altså, som kan være anerkendt som mindretalssprog. Men jeg ved det ikke 100%. Okay, fordi jo, at i Danmark, som er Jylland, Fyn, Sjælland, taler vi dansk jo. Og derfor så tænker man ikke over, om der eventuelt kan være et mindretalssprog, som skal være anerkendt. Ifølge europæiske pagt om mindretalssprog eller regionale sprog anerkendt Danmark kun tyske som det mindretalssprog for de tyske mindretal i Sønderjylland. Ja, rigtigt. Altså, og der har du en god historik, og det er jo fordi, at hvis du går tilbage i historien, så var det jo Danmark til Ejderen. Ja. Nu er det kun til Kongeåen. Vi tabte jo en krig for rigtig mange år siden. Og derfor så har du et stort mindretal, som faktisk bor i... Du har jo i Tyskland, i Slesvig, har du faktisk et dansk parti, der stiller op. Ja. Så der har du helt klart ved grænsegangene mellem Tyskland og Danmark jo en region, hvor du kan have mindretal. Så på den danske side kan der være et mindretal af tyskere, og på den tyske side kan der være et mindretal af danskere. Ja. Du ved alt. Ej, det gør jeg ved da lidt, men altså ikke alt. Nej. Hvor mange mennesker tilhører de tyske mindretal i Nordslesvig? Altså, når du siger til højre, hvad tænker du på højre. det? Jamen til højre, altså om de stemmer på Dansk Folkeparti, eller på... hvad tænker du på, når du siger til højre? Måske de betragter dem selv som en person, som kommer fra de tyske mindretal i Nordslesvig. Det er et godt spørgsmål, men jeg vil i hvert fald tro, at det er en 500-1000 personer, det godt kunne være, som er der. Men jeg ved ikke nøjagtigt, hvor mange mennesker, der føler. Okay. Hvor mange mennesker bor i Sønderjylland? Ja. Jamen, vi er jo cirka 5 millioner i Danmark, og der er, nu er Sønderjylland ikke det område, hvor der er de store byer. Ja. Men der bor vel en 300.000 eller noget af den stil, kunne jeg forestille mig. Men ikke dem, der tilhører mindretallet. Ja. Ikke dem. Så mange er det jo ikke. Ja. Så er måske 300.000, som bor i Sønderjylland. Ja. Hvor mange af dem tilhører de tyske mindretal? Jeg tror et par tusind, men jeg ved det ikke. Men jeg vil ikke tro, det er særlig mange. 2000? Ja, grænserne i dag er jo blevet brudt ned. Efter vi kom ind i EU, der er der jo en del, som på grund af, at måske boligerne kan være billigere i Danmark, så kan der være tyskere, der flytter op og bor i Danmark og stadigvæk bliver ved med at arbejde i Tyskland. Og det samme modsat. Ja. Det er rigtigt. Der er ingen statistikker. Ja, og hvor mange mennesker tilhører de tyske mindretal? Jo, det tror jeg godt, du kan se. Kan du ikke det? Men det anslås, anslås, at der er omkring 15.000.
15.000? Ja, Okay. 15.000 Det er alligevel mennesker, som tilhører de tyske militær i Nordslesvig. I Nordslesvig? Ja, i Og Nordslesvig. når du siger Nordslesvig, altså i Sønderjylland, eller hvordan? Ja, det I er Danmark. Nordslesvig, ja, i Danmark. Det er Sydslesvig i Tyskland. Okay. Ja, Forborg og okay. de danske militær i Nord-Tyskland. Ja, og det er rigtigt. Ja. Jamen, vi har for eksempel en tidligere politiker, som har været konsul i Flensborg. Ja, Og det kan jo netop være i forhold til det tyske lige præcis. Lige præcis. Findes der tyske børnehave, skoler, efterskoler og gymnasier? Ja, det gør i Sønderjylland. Fordi min svigermor har en kæreste, og hendes datter går på et tysk gymnasium i Sønderjylland. Hvorfor? Så det fordi, at de har en tilknytning oprindeligt til Tyskland. Og derfor kan der være nogle bånd og nogle traditioner, der gør det. Men jeg er helt overbevist om, at der både findes... Det er jo ligesom... For eksempel alle de thailændere og ude fra Asien, der rejser hertil, de er også typisk måske katolikker, og så har de tilknytning til en kirke og holder sig måske sammen med nogle menigheder eller nogle grupper. Og de vil rigtig gerne passe på deres kultur, og det er jo der, hvor de kommer fra i deres land. Og det samme gælder for tyskerne. Selvfølgelig, når de er i Danmark, man vil gerne være sammen med... Der ligger noget bundet som urmennesker inde i en selv, med traditioner og familie. Og det samme gælder for danskere, der er i Tyskland. Hvis du tager til Sydspanien, så er der jo helt fedt, nede i Malaga og andet. Der er jo danskere dernede. Og de har jo både deres egen kirke, danske kirke, og det er jo typisk en sømandskirke i Spanien. Og så har bor de måske i nogle områder, hvor der er mange danskere, så søger de sammen. Og det er det samme. Her i Horsens har vi for eksempel et kvarter hernede i den nordlige del af Horsens. Der bor der rigtig mange færinger. Så der har du så måske nogle mennesker fra Færøerne, der kommer herned. Jamen de søger så også sammen i de grupper, hvor de gerne vil være. Så mindretallene søger gerne sammen. I Akselborg har vi jo rigtig mange, for eksempel fra Mellemøsten, som bor sammen. Så det er meget, jeg tror, det er meget typisk, at man søger hen i noget i de rødder, man har oprindeligt. Martin, hvor mange børnehaver, skoler, efterskoler og gymnasier tyske? Altså i Danmark? Ja, i Danmark. Ja, altså jeg vil tro, der er Nordslesvig. I Nordslesvig, ja, men jeg vil tro, der er 1 eller 2 gymnasier. Og 1 eller 2 gymnasier, okay. Og så vil jeg tro, at der sagtens skal være 10 børnehaver eller noget af den stil. Efterskoler er der helt sikkert også nogle stykker af. 1 eller 2. Der er 19 børnehave, 13 efterskoler. Efterskoler, en gymnasium i et gymnasium. Så det var god nok. Ja, men der er mange børn og unge. Fordi der er omkring 5.000 mennesker. Men der er jo også mange af de 15.000, som vælger at gå på et dansk gymnasium eller i en dansk børnehave. Det er jo ikke alle, der søger ned kun og vil fastholde måske det tyske sprog eller kultur. Findes der tyske biblioteker og aviser? Jeg ved i hvert fald, at der er en dansk avis i Tyskland, i Flensborg. Men jeg kunne godt forestille mig, at der var en mindre tysk avis i Sønderjylland. Og så udover avis, så spurgte du om hvad? Ja, bibliotek. Bibliotek, det kunne tyske, det kunne jeg godt forestille mig. Tyske bibliotek. Så tror jeg typisk, de måske vil ligge på gymnasierne. Kunne man godt forestille sig, at de har, hvor uddannelsesinstitutionen er, der laver de så også et bibliotek. Det kunne i hvert fald give god mening. Så jeg kunne sagtens forestille mig, at der kunne være et par biblioteker. Så du synes, at der er tyske bibliotek i Nordslesvig? Ja, det vil jeg tro, at det godt kan være et eller 2. Ja, eller 2. Okay. Aviser? 15.000. I dag er der ingen, der holder avis længere. Så med mindre det er en ugeavis, er det en gratis husstandsomdelt avis? Eller skal folk betale penge for den? Ved du det? Omfatter gratis og betalings. Okay.
avis. Men der kan godt være altså en gratisaviser, som typisk er en ugeavis. Nu om dagen er der mange internet Okay, på den måde. aviser også, ja. Okay, jeg troede måske kun, vi snakker om trykte aviser. Ja. Men det er det ikke. Det er internetaviser. Jamen, så kan der sagtens være to forskellige aviser. Tyske aviser i Danmark. Det kunne jeg godt forestille mig, ja. Okay. 5 bibliotek. Tyske bibliotek. Kun tyske bøger. Okay, ja, det er vildt nok. Ja. Det er det, der er spændende. Og hvor ligger de henne? Hvor ligger de der? Jamen, jeg vil tro enten i medborgerhus eller på gymnasiet. Har du været i Tønder? Ja. I Tønder, der er det jo... er det ikke der, vores Joachim, han har Schackenborg gods? Er det ikke i Tønder? Ja. Okay. Jeg tror, at kongehuset har et residens, en bolig i. Okay, ja. I hvert fald i Sønderjylland. Altså, ja. Så der er en bibliotek. I Tønder. Tyske bibliotek. Ja. Jeg har været. Nå, du jeg har været i Tønder. Super. Ja. Du taler vel også tysk? Nej, det er desværre. Aber ganz nicht Deutsch sprechen, nej? Nej, desværre. Ja, det er svært. Taler du tysk? Ja. Nej, min far var tysklærer. Wow. Her i Horsens, ja. Okay, i Horsens? Ja, så okay. Han underviste tysk på Byggeteknisk Højskole. Okay. Idehistorie og tysk. Hvorfor du ikke lærer tysk fra din far? Og det er jo lidt sjovt, fordi i gamle dage var det sådan, at man havde tysk i skolen. Men Tyskland kom jo til at fylde mindre og mindre i forhold til handel og alt muligt andet. Og derfor så har engelsk taget over. Ja, lige præcis. I'm much better at speaking English because that is a language almost every people in Denmark can speak. And that's because we're so small. Okay. Vi er et mindretal i Europa og i verden. 5 millioner. Men jeg synes, at de engelske sprog eller de danske sprog. Enig. Der er flere og flere ord, som bliver adopteret over der er ingen. Jeg elsker sprog meget. Hvorfor der er ingen danske ord? For eksempel weekend. Computer. Hvorfor computer? Ja, det er rigtigt. Du ved lidt om islandske sprog? Meget lidt. Okay. Alle sammen hedder Dortier eller Son til efternavn. Ja. Hannes Dortier, det er også en historie, det er faktisk ret fantastisk. Det er jo datter af Hanne, datter af Per, datter af alle mulige, eller søn af. Så derfor så er alle sammen. De islandske sprog opfattes som de mest konservative sprog i verden. Er det rigtigt? Ja, fordi der er ingen ord som telefon, computer, weekend. Det er da fascinerende. Ja, de skaber egne ord. Okay, de har simpelthen skabt deres egne ord. Okay, på den måde. Ja. De giver nogle ord fra andre sprog. Ja. Okay, de har ikke lånt nogen som helst steder. De har udviklet deres eget sprog. Fordi de er egen kultur, islandske kultur, islandske sprog. Ja. Men i Danmark, nej. Mange år fra især engelsk. Ja, det er rigtigt. Ja, men det har du ret i. Nå, og det er det, der er spændende, fordi nu, da du sagde, at vi skulle snakke om mindretal, og i Danmark, selvom Danmark er så lille, så troede jeg lidt måske også, det handler om dialekter. Nu sagde du Nordslesvig, som er delt i Syd- og Nordslesvig. Men Sønderjylland, der taler de jo sønderjysk. Og hvis du, hvis du virkelig er en ude fra Als, hvis du snakker med en rigtig sønderjyde, så kan du faktisk ikke forstå, hvad han siger, selvom du kan dansk. Okay. Og det gælder også andre steder i Thy. Thyborøn, hvis du tager op og snakker med en fisker deroppe, så har du også en helt anden dialekt. Taler du sønderjysk? Nej, okay. Men min svoger gør. Han kommer fra Sønderjylland. Ja. Okay. Tilbage til vores emner. Ja, selvfølgelig. Der er 5 biblioteker, tyske biblioteker, Tønder og Bro. Sønderborg. Der er min hustru har gået på idræts efterskole på Sønderborg. Okay. Og Tinglev. Tinglev? Ja, Tinglev. Haderslev. Haderslev, Haderslev. Det er der min svoger kom fra. Ja. Ikke langt fra her.
Nej, det er rigtigt. Ja, det er jo et lille land på den måde. Ja, det er rigtigt. Der er en tysk aviser. Ja, en tysk avis. En Okay, jeg så også en eller to, så det er ikke helt forkert. Ja. Jeg viser dig. Nordslesvig. Nordslesvigeren. Ja, jamen, den har jeg godt hørt om. Lidt spørgsmål. Findes der tyske presse? Det gør det helt sikkert. Okay, hvor mange? Lad os se en gang. Kirker, menigheder. Ja. Der kan i hvert fald godt være en 10-15. 10-15 præster. Okay. Ja, det gætter jeg på. Wow, hvor mange? Okay. 4. Kun 4. Nå. Ja. Jeg interviewer en i Sønderborg på min kanal YouTube. Ja. Hans navn Hauke Wartenberg. Nå, men det måske giver det også meget god mening, fordi det er jo måske knyttet til de større byer. Ja. Så hvis det er Haderslev, Tinglev, Tønder, så er det også 4. Sønderborg, Aabenraa, Tønder, ja. og Tinglev. Tinglev, ja. Jeg har været overalt. Selvfølgelig. Hvilken organisation repræsenterer de tyske mindretals interesser i Nordslesvig? Jeg gætter på, at den hedder et eller andet med den slesvigske forening, eller den nordslesvigske forening. Har du hørt om de danske forening for Sydslesvig i Tyskland? Ja, du skal jo vide, vores dronning Margrethe, mens hun var dronning. Ja. Hun nævnte altid i hendes nytårstale, der nævner hun altid det tyske, eller det danske mindretal i Slesvig. Så det har altid noget, der har fyldt også i den danske historie. Jeg vil gætte på, at den hedder den slesvigske forening, eller noget af den stil. Og der er en i Tyskland for de danske mindretal, repræsenterer de danske mindretals interesser. Ja. Og så tror jeg, du har det samme i Syddanmark for tyskerne. Ja. Bund Deutscher Nordslesviger. Okay. Bund Deutscher Nordslesviger. Okay. Jeg er ikke fremme Bund Deutscher Nordslesviger, men der er en organisation, som repræsenterer de tyske mindretals interesser i Danmark. Ja, det er jo fint. Jeg troede faktisk også, der var et parti i Sønderjylland, der stillede op til kommunalvalget. Ja. Som Slesvig parti. Ja, og det er jo også en måde at blive repræsenteret, at man repræsenterer et mindretal på. Det er ved at stille op som et parti til kommunalvalg. Ja. I Billund. Der er ingen repræsentation i Horsens, nej. Og det er fordi, jeg tror, vi er så langt fra så er der ikke rigtig noget tysk mindretal her. Der er en mindre gruppe, for eksempel af færinger. Og så er der jo fra forskellige lande, altså både Thailand, og der kan også være fra Tyrkiet. Tyrkiet har en venskabsforening, eller en forening her. Så altså, det findes, og de har også deres egen moské. Op på Krudthusvej, der har tyrkerne deres egen moské. Så ja, og imam. Okay, sidste spørgsmål til dig. Det er vigtigst spørgsmål til dig. Måske til venstre også. Ja. Er du enig i, at de tyske sprog bør beskyttes og fremmes i Sønderjylland, i Nordslesvig? Ja, altså det synes jeg er en god ting. Men det kræver jo også, at man kan sige, at tyskerne, der bor i Sønderjylland, at de gerne vil have det beskyttet. At de gerne vil have, at det bliver fremmet. Ja. Hvis de ikke ønsker det, så kan jeg ikke se en grund til, at vi så skal indføre en lov eller nogle regler om det. Ja. Men der er europæiske pagt om mindretal og sprog og regioner og sprog. Ja. Og der synes jeg helt klart, at vi som stat, der kan vi godt give nogle midler, nogle penge, nogle midler til det tyske mindretal, så de kan varetage den opgave. Det er jo vigtigt, at det er det tyske mindretal, som selv gør en aktiv indsats for at bevare deres sprog og kultur. Det er ikke noget, jeg synes, at man som den danske regering skal komme og gøre for dem. Vi skal understøtte det og lave de regler, som du siger, hvor vi beskytter. Men der er også tilskud fra de danske stat. Præcis. Og selvfølgelig fra de tyske stater også. Klart. Børnehaverne, gymnasierne,
bibliotekerne, Ja. de får alle sammen offentlige dansk tilskud. Ligesom de gør almindelige biblioteker og skoler og børnehaver gør det i Danmark. Så på den måde, så kan man godt sige, at du hjælper det tyske mindretal ved, at staten giver nogle penge til børnehaver, til gymnasiet, til biblioteker. Altså jeg synes, man skal holde fast i sin tradition, altså sin kultur. Ja. Men det er også vigtigt, at du kommer op som tysker, og så lærer det danske sprog. Man er jo i Sønderjylland taler dansk. Ja. Men jeg synes, det er vigtigt, at man, når man kommer til et fremmed land, at så skal man må gerne bevare sin kultur og sit tilhørsforhold til landet. Men man skal ikke forsøge at pålægge danskerne den kultur, man så har med. Der synes jeg, det er vigtigt, at man lader sig integrere, altså at man har respekt for det sprog og det land, man kommer til, og at vi respekterer hinanden. Fordi hvis man gør det, så vil jeg også altid respektere dig, og at du kommer med et andet sprog, og måske en anden kultur. Men vi skal helst være gode venner. Så du er enig, du er enig i, at det tyske sprog bør beskyttes og fremmes i Nordslesvig. Men det er op til dem selv, som gør det. Helt enig. Altså, de skal gøre en aktiv indsats. Og så kan vi hjælpe med midler og så videre i forhold til, at det skal ske. Men samtidig er det også vigtigt, at de lærer den danske kultur, og også helst altså det danske sprog. Bevare, beskytte kulturen, men samtidig er det også vigtigt, at de ved, at de er i Danmark. Og derfor selvfølgelig respektere den kultur, vi har her, og også gerne lære sprog. Kan jeg læse nogle ting til dig? Læse? Ja, læse. Ja. Okay. Om de danske sprog i Tyskland. I Tyskland? Ja. Det er fra sundhedstjeneste. Det er en af de ansatte. Okay, ved danske sundhedstjeneste. Caroline. Gennem Carolines mangeårige arbejde i sundhedstjeneste er der sket spændende udvikling. Særligt de danske sprog er blevet mindre synlige. Hvilket skyldes blandt andet, at mange ansatte nu har tysk som modersmål, samt at dokumentationen for arbejdet sker på tysk. Det er lidt en skam, at vi ikke kan tiltrække flere med dansk som modersmål. Så det er største problem med de danske sprog i Tyskland. Det er også samme problem med de tyske sprog i Syddanmark også. Jeg har mødt mange mennesker i Nordslesvig. De sagde til mig, at de tyske sprog er blevet mindre og mindre synlige. På grund af de danske sprog, som dominerer samfundet. Selvfølgelig. Det er fuldstændig logisk. Ligesom at det tyske sprog vil dominere i Nordtyskland. Fordi at det, der jo typisk sker, det er jo også, at de familier, hvis en tysk familie flytter til Danmark, så forældrene, de vil blive ved med at have en stor tilknytning til Tyskland og tale det tyske sprog. Børnene, de vil også lære tysk, men de vil blive meget mere danske. Og når de vokser op og så får børn, så kan det tyske helt forsvinde. Og så er de jo tredje generation, og dermed måske langt mere danske, end det tyske. Så jeg synes, det er helt naturligt, at den udvikling, den sker. Og derfor, men jeg synes stadigvæk, at man skal, ligesom du sagde, man skal støtte kulturen, man skal støtte, at de bevarer deres sprog. Men der vil ske en langsom udvaskning, hvis man kan sige det som noget, på hver sin side af grænsen. Tusind tak. Selv tak. Tusind tak for det gode samtale med dig. I lige måde. Og det var spændende at møde dig. Jeg håber, du får stor held med din YouTube-kanal. Tusind tak. Om mindretal. Om mindretalssprog. Mindretalssprog.